Særlige bortfald. Hvad så, Karl? Har du svært ved at finde ud af, hvordan ordet sang staves? Det er også svært, når det ikke udtales på samme måde, som det staves. Ordet ting udtales heller ikke, som det staves. Begge de to ord ender på NG, men det er meget svært at høre, når det udtales. Prøv at sige ordene højt, Karl. Læg mærke til den måde, som NG udtales på. Mm. Man kan faktisk ikke høre, at det er de to bogstaver, man udtaler. Man prøver alligevel at huske, at denne lyd staves NG, selvom det ikke lyder sådan. NG kan også stå midt i et ord. Det gør det for eksempel i konge og gynge og her gælder det samme lidt efter lyden og husk at det staves ng uh. <laughs> nemlig karl m m